Hej venner, Lars Andersen her. Jeg er 44.000 subscribers. Livestream med 2.000 ser, det er en slags kryptonit. Det holder sådan en usynlig sfære rundt om mig i forhold til at holde ordensmagten stand. Men så er politiet ankommet. Det skulle da have Max Davidsen. Om jeg udtaler mig. Ikke andet end sådan rent principielt i forhold til, at jeg synes, det er lidt mærkeligt, at man får voksne mennesker, som dig, til at håndhæve noget så sindssygt som at straffe og retsforfølge for Er du med på? Men er der noget forbud? Er der noget forbud, du ikke vil håndhæve, hvis det var det kom fra regeringen? Har du en grænse selv? En personlig grænse? Har vi ikke sådan lukket, eller? Nej, vi har stadig ikke udtaget. Nu kommer nogen for problemer nu, jeg håber det ikke. For det. Og jeg har erkendt, at jeg var en synder. Jeg har en skattegæld på knap 4, hvor jeg er ret store ved med Danmark, så jeg kunne få en ordning, hvor jeg afdrager med 150.000 af gangen. Oh, nej. Der er kunder i butikken igen. Vil du gerne købe noget? Før blev anholdt i Aarhus, og der fik jeg ikke rigtig nogen gode svar. Han sagde bare, at han gjorde sit arbejde, men det er jo ikke en undskyldning for noget som helst. Så mangler vi begge to en hånd. Okay. Jeg stopper ikke. Jeg har ikke begge udtalt mig, så det tror jeg, jeg begynder med. At vi har set en person i København imod Mette F's og Socialdemokratiets og de andre partiers coronarestriktioner trykket tilbage af politiet ned mod Rådhuspladsen igen. Der er relativt talstærk politi her på stedet. Genkender mig her, det har hørt om forsamlingsfrihed. Er politi i indsats, i indsatsudstyr. Politi i indsatsudstyr. Jeg tror, at demonstrationen vender. Jeg tror, at politiet har tvunget demonstrationen tilbage. Hjelmekamera, trukket stave ned ad skrøjet. Pressen. Jeg ser igen linjen. Politiet går på, det er stavende, jeg er bag politiets linje nu. Og nu skal du huske på, at vi er live, så jeg kan ikke løbe i de sko her.